Ej, gutter, jeg har hentet en ny teammate. Det er Andys replacement. Fuck. Prøv at se, hun holder sig endda i live, længere end han gør, mand. Holy. Nej! Min følelser. Nå ja, det her det er Ace. Emil. Glem du ind, der er en smuk B. Emil, Ace, Emil, Ace. Helt ærligt. Du får Ace der, Emil. Nej, Emil, ikke brug Ace. Emil, nej, Ace. Der er sådan Ace, Emil. Emil bagved dig, Emil bagved dig. Ja, bag dig. Emil, library, Emil, long, short, Emil, der kommer nu. Emil, steps, Emil bagved dig. Emil, ikke gennem dig, han er lige der. Emil, skab. Nej, det er sådan. Emil, mand! Hvad har du gang med, Emil, mand? Alle sammen. Jeg sagde jo, hvor han var, mand. Hvorfor lytter du ikke? Kunne du ikke høre ham? Lugt ham, mand. Hvad tror du, han er dig, eller hvad? Det er ikke alle, jeg kan lugte gennem skærmen. Easy win anyway. Fuck yeah. Min dealer, den vibrerer lige nu. No joke. Kan jeg få et OK i chatten? Nej. Det er ikke OK. Kan jeg få et OK? Det er ikke et OK moment. Det vil du godt glemme. Der sidder en banan. Jeg kan ikke lide ham. Skyd ham. Der var 2. Flamme. Dale her, jeg kommer hjem. Andy, er du... Jeg har ham. Hallo, I stjæler mit ace. Hvad laver I? Stop. Jeg har ham ikke hjælp. Lad være med at ramme ham. Lad mig skyde ham. Hallo? Jeg dræbte mit hjem, Andy. I bræmte... Det vil godt lade være. My bad. Saver han? Ja, han saver sidste runde. Nej, han saver ikke. Han er lige går forbi ham. Jeg skal lige beholde mit våben. Vinder. Nej! Du gik foran mig! Nej! Hvorfor gik du foran mig? Jeg var så tæt på at ramme ham! Mand! Det er derfor, man ikke skyder sine teammates 30 gange. Ej! Gutter. Omskær jeres USP'er. Nej, kan du ikke lige circumcise min USB, før jeg slår det fra? Jo. Flash B. Circumcised. Vær så god. Tak. Min dejlige Pookie Bears. Hallo, mand. Hvad laver du, Ibrahim? Du cheater på mig. Hallo? Hallo, hvad? Du kan ikke kalde dem dit Pookie-bærs også, mand. Ja. Hallo? What? Jeg troede, vi havde noget special. Dude, jeg har for meget kærlighed i mit hjerte til én person. Jeg har brug for at have flere Pookie Bears. Aha. Interessant måde at sige, du er ikke den eneste. Andy, det betyder ikke, at jeg elsker dig mindre. Mit nummer var stor nok til flere tidsler. Lad være. Ande. Ande. Kællemande. Så du det der, mor? Så du det der? Ande, jeg dig, Ande. Han skød mig 4 gange i brystet. I brysterne. Nej, i brystet. I din store fede tættis, mand. Venstre specielt. Dine enorme mandepatter. Og jeg mener enorme. Emil. Jeg har set bygninger, der var mindre. Sådan. Okay, Emil. Fucking smølfehuse. You mean? No. Min nabos skur. Nej, det er Andy hjem, for han er en dværg. Lol. Okay. Nå. What? Homie, er du okay? Yes! Ja, man. Shoot pig! Suit pig. Mine og tissemand. Lol. Ren og højle. Hilarious. Tidsmand. Jeg vil endda sige, penis. Penis. I nogle tilfælde, så vil jeg sige pik. De færreste tilfælde, så vil jeg sige lime. Johan, du kaldte os for din Pookie Bears, og kun lide det, når han er din Pookie Bear. Sorry, Andy. Du så mine følelser. Du gjorde det aldrig klart, at vi skulle have en lukket relationship. Jeg troede, det var default setting, at det var lukket. What? Det er ikke anyone can join. Ja. Emil har meget fejl i sådan noget. Du skal ikke føle ham. Trust. Jeg har bollet mange mænd hele tiden.
Man skulle også tro det på det. Nej, det var enden. Taler. Så får Emil kæmpe dealer i numsen. Læg ham. Dræb ham lige. Skyd ham, mor. Skyd ham. Yes, mand. Bollet som jeg bliver. Holy. Sådan der. Holy. Emil. Det er bare en gang, og alt muligt, mand. Vanvittigt. Infinity Rush. Prøv at se ham, der her køber fucking AVP, mand. Jeg svæver. Du svæver. Let's go. Momo, din app. Okay, Andy. Okay, Andy. Oh, Andy, what the fuck? Racist? Andy. Hello? Bare fordi han er sort, hello? Ja. What? Hvad mener du? Ja. Det er nu, skal sige nej. Momo. Det er ikke den slags mennesker, jeg har problemer med, Momo. Det er okay. Det er okay. Hvordan kan du sige det, og så sige det er okay efter? Det var lidt. Der er ikke meget, jeg kan gøre. Altså, det ser lidt sort ud lige nu. Men, Wow, ligesom Momo, eller hvad? Nej. Hvorfor refererer du til Momo hele tiden, mand? Hvad har Momo gjort dig, mand? Prøv at se dem der, Momo. De er racister og alt muligt. Hallo? Jeg er lige ved at gå fucking crazy. Hvorfor skyder du mig? Missekat. Det er hvad Andys mor hedder på min telefon. Ibrahim, prøv miau. For fuck vil du have det? Ved du, jeg vil have det på YouTube-videoen. Nej, det gør jeg kun i min privattid med Andys mor. Din mor elsker petplay. Hvorfor er det så dig, Miau? Der er Miau. Er du pen? Ja, jeg er patten. Det er nej. Okay. Hun er min owner. Og så kan hun også godt lide, når jeg har sådan en collar på, så kunne hun godt lide at sådan holde min leash, you know. Andy, vidste du, din mor var kinky sådan der? Det vil jeg gerne lige have, du tager i dig igen. Jeg tager alting til i mig igen, når jeg er ved din mor. Holy. Andy, hvad skal du med den der? Ja. Oh, thank God! Oh, thank God! XD. Kan du fandme godt? Ja. Nej! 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 Hvor er det lige præcis, du spotter den target hen? Ja. Andy, det er godt nok en lidt speciel måde, du holder dit gevær på. Nå, det er en dealer. Gutter, pistolerne frem. Target acquired. Jeg flasher nu pop. Løb. Den der lyd, det er basically mig på Andys mor. Mig og Andy, som også er på mig. Jesus. Nej, du behøver ikke at splitte det allerede, robot. Ej, når man er lidt oppe i alderen, så... Det skal lige stoppe, det der. Det skal lige stoppe, det der. Ja, det var da det far egentlig. Min far, han er skaldet. Johnny Sins type beat, man. Ham skal jeg lige rise op også. Mere sådan... Nej, en bag, by the way. Mere sådan Homer Simpsons type beat. Det er okay. Emil, der er 2 med. Nå, GG. Afspil FNAF windscreen sound. What winner chicken dinner. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. 5 natte hos Al-Qaida. Det holder jeg vist ikke til. Spent a day, an entire week in buried under Andy's mor. Okay, dude.